Som hedder den store City 2 musikquiz. Hvis I alle sammen har et ark foran jer og en kuglepind, så er vi så godt ved at være klar til en konkurrence. Lad mig sige, der er rigtig fede præmier. Der er nogle af jer, der sidder og tænker, okay, prøv at høre, jeg skal konfirmeres. Nu får jeg ikke en anden tosset stegepande. Bare roligt. Vi har noget, der er meget federe til jer, og selvfølgelig stegepande til jeres mønter. Det skal vi nok vende tilbage til. Vi skal quizze et rigtig fint spørgsmål, og ved jeg, derfor så vil jeg godt bede jer om, når I nu skal quizze, at I sætter jer lige ved siden af mor eller far, eller hvem det nu er, I har taget med. For I kan som sagt ikke løse det her, uden at I er sammen.